Hej, mit navn er Lisa Lenz, og jeg skal være vært på den røde løber til dette års Danish DJ Awards 2014. Jeg glæder mig utrolig meget til at tale med alle gæsterne, de nominerede og selvfølgelig vinderne. Husk, at du stadig kan købe billetter ind på Danish DJ Awards hjemmeside, og så håber jeg, at vi ses den 8. juni i Øksenhallen.